9.B er en fantastisk pligtopfyldende klasse. Det er en af de der klasser, der altid har styr på deadlines. Og de sætter en ære i at lave matematik. Vi er Guds gave til folkeskolen. Og så er det nogle af dem, der sender beskeder hver eneste dag om, Simon, kan du ikke fortælle en ny anekdote, fordi vi lærer så sygt meget af de der anekdoter. De er simpelthen fuldstændig fantastiske. De er altid med, og de er altid engageret. Klasserummet er fyldt af masser af energiske samtaler. De står lige frem i kø for at høre anekdoter. Det er fantastisk, altså de er der altid. Og hyggelige samtaler. Mega glade, og de er godt humør, og det er fantastisk. Min A, det er en håbløs klasse. Det er en hård klasse. Jeg synes, det er træls at komme derind. Altså, det er, man kan også godt mærke, at der er heller ikke nogen af de andre lærere, der egentlig gider ind i den klasse. Altså. Det er ikke et rart sted at komme på besøg. Altså, nogle gange så er jeg sgu i tvivl, om de overhovedet forstår dansk. Altså. Man skal døje med larm. Folk på satan. Mobiltelefonerne flyder i lokalet. Kæmpe katastrofe. Elever, der ikke vil sætte sig på deres rigtige pladser. Jeg frygter for mit liv. De har aldrig nogen spørgsmål. Man må bare lukke øjnene og håbe på det bedste. Jeg har fornemmelsen af, at de ikke kan lide mig. Jeg bliver nødt til det. Det er ikke godt. Jeg tænkte, du lige har tid til at se, hvad jeg har lavet til 9. klassernes division, så tænkte vi. Jeg lærer, jeg har 9. A, og det er piger, jeg har til samfundsfag. I har fysik i godt halvanden time, og i dansk kan I sgu ikke rime. Så I er færdige med engelsk og historie. I kan alt sammen sige, vi gjorde det. Alle kan ikke pusse sin gløje, men fuck nu det 9. af, I gjorde det. 4 år er gået, det skal fejres. I har fortjent en munkar. Og shit, hvor bliver det fedt, når Henrik ikke er efter dig. 9. I er fri, slut med Tove og Pige. Jeres lille er til et arbejde hos Tugge. Og I vil samle jeres lærer, jeres lærer på deres røv. Der svarer en buffet! Jeg angles dig, der svarer en buffet! Vær sigt til! Der bliver svaret en sin vejen buffet, så vil jeg sætte! Åh, hvor er det, hvis der skal så galt komme? Der vil I dære, at vi skal lukke! Jeg er ret med forlukket, så kan jeg SS! Die gesamte Generalität ist nicht weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge! Unschuld, Sven. Unschuld, die kann ich auch sehen. Die Generalität ist das Geschmeiß des deutschen Volkes! Sie ist ohne Ehre! Sie nennen sich Generale, weil sie Jahre auf Militärakademien zugebracht haben, nur um zu lernen, wie man Messer und Gabel hält! Jahrelang hat das Militär meine Aktionen nur behindert! Es hat mich jeden Morgen Widerstand in den Weg gelegt. Ich hätte gut daran getan, von Jahren alle höheren Offiziere liquidieren zu lassen, wie Stalin. Så vi er enige om, at der er fri snus og popbars til sommerfesten? Yes. Ja, godt. Så er det næste punkt, det er dimensionsfesten. Simon, er der styr på underholdning til 9. B? Ja, selvfølgelig. Jeg er ikke sådan en tabertype. Det super. Kører. Hvens, hvad med A-klassen? Har du styr på dem? Det er der. Det er der helt styr på. Fuldstændig. Så. Har du styr på 9. A? Ja, ja.
Ikke nu. Ikke nu. Så kom, så kom, så kom! Ja, Lasse! Nej! Oh! Sådan, her. Hvad fanden med bringe? Hvor kan du sætte i den bold? Ja, nok i spolen op. Prøv at høre, vi skal lave din person tjene. Hallo! Camilla, vent lige. Vent lige, Camilla. Vi spiller op. Vi skal simpelthen være færdige her. Knyt og lyt. Se og lær. Knyt og lyt. Og du er klar. Hej Martin! Dimension 9. Dann habe ich andere Methoden. Det er jo længe siden. Det er mindst 10 minutter siden, jeg har fået kaffe. Ja, men du arbejder så hårdt hele tiden. Fyld det hele, men nu er det min tur til at stå på scenen. Alt hvad jeg har gjort, ja, yeah, jeg vil have mere, mere. Alt står på denne tavle, som I skal se. Det burde ikke være sådan her. Stop nu bare jeres ligegyldige piveri. Det burde ikke være sådan her, nej. Jeg kan lære dig så meget. Stop, stop, stop. Det vil jeg jo aldrig sige. Skal vi ikke lave en sketch, hvor at vi klæder os ud som elever og viser noget af de, nogle af de dumme ting, de har lavet i løbet af året? Nej. Prøv her. Vi udstiller eleverne på den anden måde. Sidste gang også, der gjorde jeg det, så lavede sådan en fin A5-ark, og så brugte jeg forskellige farver, og så brugte jeg positive forstærkende ord til at beskrive dem med. Nej, jeg gider ikke med. Få jer til at skrive en sang. Til at flyve afgangselever, I er på vej mod noget nyt. I har kampgejst, I er parat nu til at blomstre. I har svært ved at fatte, det er snart jer. Jeres tid er kommet, I er troværdige soldater. Fra folkeskolen er I klar til at rive stormen. I håb
håbefulde. I ærlige og rene hjerter fulde af drømme, klar til at værne. Og når tvivlen sniger sig ind, husk I er aldrig helt alene. Vi står bag jer, vi hæpper på jer. I er stærke, I kan klare. For jer afgangselever på vej mod nye højder, med hjerter fyldt med håb og hænder der vil forme en fremtid lys og klar, hvor drømmene kan gro. Nu står I her på kanten af en ny start, med rygsække fulde af minder og erfaringer. I har styrke, I er klar til at tage springe. Selvom vejen er ukendt, skal I nok finde hjem. Og når tvivlen sniger sig ind, husk I er aldrig helt alene. Vi står bag jer, vi hæpper på jer. I er stærke, I kan klare. I går fremad, I er afgangselever, klar til at tage fat. Velklasse.